gør jeg, når jeg kommer hjem. Ja. Nå ja. Så for helvede, der er mange ben her. Hvis vi gør noget ved. Vi kan løbe med. Vi ser jo, der er... Det er jo også et område, som ikke bliver. Der og der. Ja. Ej, det er så fint. Det gør jeg ikke. Den er nede i... Jamen, jeg ikke tager den på det. Skal jeg sikre på. Ja. Skal vi finde noget her. Og der er lys på, har jeg lige sat på. Det er jo dejligt. Sådan er den her helt gang. Hør den ved gang. Sådan der. Hvad andet er det bedre? Vi har den er døde. Den er også gak. For helvede. Filmer den? Den filmer, ja, den blinker. Det gør nok. Så skal vi se, hvordan gør man. Den her ikke også. Og så du sætter du den jo bare ned bare i brøkken. Bare tryk. Ja, der på lukavnet, ja, og så ned bare i brøkken. Bare gear. Vi kan godt køre frem, det ikke? Ja, det kan vi sagtens. Du kan sagtens nå at køre frem. Mm. Det er heldigvis en lille bil, det er jo. Men det der generer mig. Det kan jeg ikke gøre noget. Så kører vi. Vi ruller. 3, 2, 1. Må gå rundt her så. Ikke her. Det her, næste gang, ja. Så triller den sgu lige. Ja. Der er ikke med, at der er en tung. En tung er rettet, kommer med. Ja. Tag sådan en masse ind. Tag sådan en masse ind. Det er noget af dine ting på. Så, så er det nu væk. Så klikker den. Det er jo også lige tysk mekanik. Det er simpelthen tysk mekanik. Nu kører den mig. Nu slår det. Ja. Så vildere. Ja, gør det, ja. Er den varme mig? Ja, absolut ikke varme. Jeg har ikke så meget sove på. Og lidt. Ja. Nu kører vi. Man skal lige have rettet op. Hjælp mig lige. Det kan man ikke gå under kørelse hånden. Ja. Det kan jeg godt. Jeg kører bare langsomt. Ja. Den der. Åh, oh, den er ikke varme nu. Nå, jeg skal bare prøve. Ja. Nå, det er jo. 70 timer er fint nok. Nu kører de også langsomt. Jeg prøver lige bremsen. Ja. Det virker. Og du jumpstarter. Ja. Jeg skal bare lige mærke, om den virkede. Ja. Det er altid godt at gøre. Ja, det er. Oj, mi. Det virker. Det virker så fint. Det knirker og virker. Det knirker og virker. Det knirker den og virker. Og det der, den knirker ikke, den føles meget fast i hele os. Man kan mærke, at den godt nok ikke kunne mange kilometer. Hvordan det? Hvad? Og farbo? Nej, det er det. Nej, det er helt skrabet med det der, på det her automatgear. Det er også med stofindtrækker nu. Det gider jeg ikke. Ja. Kan den ikke køre, hvad er det der for noget? Det er lavgearsfunktion, men det bruger man kun, hvis man har kørt fast og sådan noget. Det gør vi ikke. Ja. Ikke når jeg kører. Ja. Og det ikke virker flere end der. Ja, det er ikke, ja. Jeg er ikke engang med quattro og sådan noget, så det er bare en lille Audi og ikke en lille blokfløjte. Det kan jeg sige. Det går sgu nok, 260 på den også. Ja. Fint nok. Ja, nu skal de køre langsomt. Der er langsomme bilister foran. Ja, det er det. Har man engang bevæget sig i kølevandsmål eller det hele? Nej, det er det. Du må ikke gas op. Den er helt stille og rolig omkring. Nej, ikke sådan. Ja. Tak, sagde den. Det kan godt være. Hvorfor det? Ja. Der er vel en eller anden gang til sort lidt. Ja. Jeg ved ikke, om det er der. Det er, vi skal ind og skyde billeder, det er det, jeg kigger efter. Ja. Vi skal godt starte med billederne. Ja. Find det lige på telefonen. Ja, selvfølgelig det. Ja, for jeg må ikke. Ja, du må ikke, du kører jo. Ja, med en hånd. Ja, men prøv at se. Åh, jeg er Thor. Nu er jeg blev Thor bange. Ja, for helvede, jeg er skrækkelig slaget dem. Skrækkelig slaget Thor. Hvad skal vi have? Indtil videre kører du bare. Lige ud. Lige ud, ja. Den sover måske for skiltet, ja. Vi er lige freden for Slotstort der. Ja. Den vej der. Så ja, så gør vi jo bare der. Køb til højre. Ja. Indtil du finder den. Exakte. Ja. Jeg ved ikke det der. Jeg må dreje skarpt med det ret her. Ja. Det skal lige have nogle muskler her. Om 300 km, eller 300 meter. Er det 50-zoner, eller er det ude for byen? Jeg tror, det er 50-zoner ude i byen, tror jeg godt. Du er inde i byen, fordi vi så byskilt lige før. Ja, det ved jeg fandme ikke, mand. Ja. Så skal vi ikke køre for hurtigt. Ja. Vi skal ikke bede en Audi. Det må vi heller ikke. Og så om at køre forsigtigt. Det er noget damen. Ind der, vent. Nå, det er noget vi ikke. Så mener vi lige, at nu kan jeg ind. Vi skal heller ikke. Der er ikke nogen baby os. Det var lidt en fræk her. Den er dum, den her. Det var en skuevending her. Nå godt, der kan være noget, inden den røde kommer. Prøv at se rattet. Prøv muster. En god servostyring, det her. Ja. Det er tungt vægtet, simpelthen. Og så højre her. Ja, der hvor den hvide er. Ja. Er det godt, du sagde den hvide og ikke pukken? Ja. Det er kedeligt. Kedelig vin. Fandsbror. Så lyd på. Ja. Jeg hørte det. Den tager ikke så godt ved. Den tager først ved nogle sekunder efter.
Ja, men det er også det, den er kold i gearkassen også, og motoren er kold og sådan noget. Man skal også prøve den med varme. Ja. Så det er nødt til at køre lidt. Vi skal bare lige sætte de billeder der. Ja. Nu sluk den. Ja, det skal lige stå jo så. Hvor skal vi hen? Åh, lige ude indtil videre. Ja, vi ser om der var fodgængere, der var derinde. Det er kirke eller hvad? Skole? En skole, faktisk, tror jeg, det der. Benedikte et eller andet stod der. Ja. Ja, Benedikte skole, fordi det er Benediktesvejen, vi kører på nu. Den kører fint nok, prøv at se. Ja. Man skal bare se, før man drejer. Ja, nej, det er ikke så præcis, du som man for helvede, det er jo ikke en bil. Man kolder lige ude, prøv at se. Nu er den lige, når jeg kører lige. Så den er jo sporet ordentligt, altså. Ja. Håber man ikke kører så hurtigt her. Lyshånden. Det er jo ikke S8'er, du kører i. Det må vi ikke alligevel. Det må vi ikke alligevel, ja. Mm. Det er en flot gammel Range Rover. Det må vi ikke. Det må lige over at kigge på. Bagefter Fredensborg måske. Ja. Kan du bare tulle rundt. Hold øje med klokken, inden vi kører. 16.08, siger den der. Ja. Hvad var den? 10-5 minutter siden, eller sådan noget. Så siger klokken... Var den omkring... Det vil sige, når den siger 16.30 her, speedometer, så skal vi være tilbage cirka. 16.30 cirka. Ja. Fordi det ved jeg godt, det ikke var rigtigt, men hov, nu må jeg godt køre. Audi. Køreskole Audi. Er det ikke sådan en? Det er bare at sige, at R3'er så godt, det der ser ud til. Jo, det er R3'er, ja. Nu skal vi her. Ja, videre over. Videre til venstre. Videre til venstre, ja. Ja. Vi kan også tage højre, fordi det er samme som ankomst. Det er sådan en foreslået rute. Prøver vi det? Jeg vil hellere køre til højre. Ja, det er også meget tættere på SOT. Prøver vi også først i køen. Ja. Prøver vi også først i køen. Ja. Samme ankomst. Ja, samme som ankomst. Det er bare, hvad den sagde, ja. Ja. Så prøver vi lige at køre til højre. Lille dame. Ja. Vi kan også køre til venstre. Jeg er ligeglad. Jeg er fuldstændig ligeglad. Jeg hygger mig. Ja. Audi. Så venstre også, hvis du vil det. Nu har jeg blinket, men så venter jeg den ned om. Der er ikke nogen bagved, så må jeg godt. Ja. Jeg er ligeglad. Ja. B-sæt. IX. Det tror jeg bare, nej, det er en RAV4, den der. Ja, det er det også. Ja, den er for lille. Touareggen bagved. Åh, det er en Touareg, ja. Ja. Hold op med at stoppe med at blinke, når jeg siger det. Jeg skal lige prøve. Den er ved at være varm nu jo. Du må godt. Ja. Du må godt. Du har fået pulle ikke vende om på den her vej. De var her jo. De var der, ja. Mm. Så er det lige optaget først. Her er det, hva'? Nej, det er rundkørsel. Rundkørsel, første vej. Ja. Mm. Den kører fint nok. Så jeg holder farten op. Ja. Ikke sådan en bremtop. Ligesom elbilen. Ja. Det er fint nok. Det gør den også kun, når du sætter den i B, mod skubber. Ja. Så bremser den selv. Så er det er brake mode og så, hvor det er ikke så vildt. Det er ikke så godt, har jeg hørt på bremserne. Det, kan vi ikke bare køre til højre her? Og så, må ikke det? Næh. Jeg står fred for et slot deroppe. Jo. Ja, det må jeg. Fuck det, vi tager rundt kørt. Men det er rigtigt, bremserne ruster meget, fordi når man så slet ikke bruger driftbremsen, det er rigtigt. Vi kunne godt have gjort det. Ja, men fuck det, nu er det for sent. Ja. Vi kan ikke det der rundkørte. Mm. Så blinker vi. Ja. Mm. Så det er sgu meget fint, det her Audi her. Audi Audi. Ja. Og den her cykler. Nej. Så tror jeg vi. Her må jeg ikke. Hvad siger den? Du ankommer til destination. Det er lige foran os. Ja, det må vi kommer jo lige til slotspladsen jo så. Ja, det må den næste være heroppe. Ja. Så find et godt sted. Spottet. Jeg tænker vel, det er på slotspladsen. Det synes jeg vil være meget fint med slottet. Det gør det. Så kan du godt reklame, jo. Ja. Hvor meget matcher bilen meget fint med kovertaget, der er sådan noget grønne lille. Jeg kunne godt den matche på gennem, men jeg gider ikke bruge tid på det. Nej. Jeg kører pænt. Jeg har sådan en Audi her. Ja. Så. Hvad gjorde jeg? Nej, det var sjovt. Det gør jeg altid. Skal man jo. Det er jeg vil lige sige, korpsets renommé, det går ud over, jo. Det er det. Det er lige før med slottet der. Ja. Hold kæft, man. Du må ikke komme derind, tror jeg. Står sådan en rødt skilt dernede. Ja, eller så holder vi bare. Det er måske, eller hvad? Jo, det er sådan. Altså, det er måske en byen med det, jeg ved ikke. Prøv at være, hvad skal vi gøre? Lige ud. Du bør lige ud. Ja. Det har jeg valgt. Bilen valgte det. Den selv for hurtigt. Ja. En her. Ja, en der, ja. Højere, ikke? Altså, kan du bare holde for en. Jeg kan bare holde op, hvis du tårnet der. Indgangen. Ulovligt. Og må man ikke. Der er vagter her, mand. Det giver ikke. Ja. Sådan noget hold på et for enden af P-pladsen, kan du jo gøre. Og skruen på motorcyklen. Ja, over ved motorcyklen, og så ved du. Ja. Skal I holde den rigtigt, det gør du lige. Ja. Det gider ikke. Det skal holde perfekt. Ja. Så gør man sådan her. Ja. Så gør den her, ikke? Ja, og så op i park og træk håndbremsen. Hvad gør man det? Det gør man, fordi man ødelægger gearkassen. Ja, jeg kan jo helst ikke trække håndbremsen i sin gamle bil. Så lige der, og så tænder vi igen. Ja. Ja, vi kan bare tænde igen, når vi kører. Hvor
godt hjælpe det der? Hvad? Må du godt, hvis du er stille og roligt. Det er du jo så. Og nu er jeg til romerkugle, ja. Netop ikke, ja. Men så futter vi tilbage, ja. Kan vi også prøve aircondition og se om det bliver noget. Godt tur, ja. Det er automatisk. Og bagved. Over det. Kan man ikke gøre det eller hvad? Jo, det gør man. Det er bare, de skal bare lige. Ja, det. Så har vi, ja. Så vi er sådan på. Tænd den først. Og så er det bare lav. Jeg kan ikke se det. 21.19. Så kører og kører og kører, ja. Sådan er det fint her. Det skal ikke være for varmt. Det kan ikke være. Det virker jo. Det blæser der i hvert fald. Det er bare lige om det blæser. Den filmer vi ikke mere. Jeg ved ikke hvor hatten er. Den er vel nede i pose ven. Ja, så er den lige. Bare kør. Ja. Okay. Vi skal tilbage nu. Og så ruller vi. Ja, det er dig. Ja, det kan. Ja. Det er det, så må de komme de der panser og det. Må ikke sige højt. Det er derfor, jeg gjorde sådan. De giver ikke noget i dag. Nej, de vil holde sig i ro. Det er ikke engang. Prøv med en dæs, der er en lille obstruktion. Det gør vi ikke her. Det gør vi næste. Ja. Sidder på byen så. Så vi når det ikke. Kan du godt finde til dig en mekaniker, når du skal sætte den her? Ja. Hvad hedder den? Den hedder Fredensborg Auto, eller? Jeg tror sgu ikke, det virker sgu ikke, det er aircon her. Nej, fuck dem. Under vinduerne. Ja. Sådan spørg. Hvad hedder den så? Autohuset? Ja, autohuset Fredensborg, mener jeg. Det hedder jeg. Det er også den på vejen. Mm. Så 5 minutter tilbage. Og så kan de række det. Ja. Rundt, ja. Det er fra, jeg skal ned til hjem. Ja. Det er fint, ikke? Det går rigtig fint. Det føles meget fast og fint, noget der raller og ikke noget. Man skal bruge det kraft, jo. Faktisk ikke, fordi det er så værst. Jeg kan godt lide, når der faktisk er lidt vigtigt. Det er fordi, jeg er vant til at kunne jeg tror ikke, bruge nogen kraft overhovedet. Ja. Ja, det er rigtig meget moderne biler er meget let i betjening og sådan. Ja, vi skal jo nødvendigt til at køre gamle biler igen. Ja, det er også det, når de har, når de er med elektrisk servostyring. Så er det jo, de er optaget faktisk. Virker okay. Bare, det er okay. Virker meget fint i kickdownen også, nu når den er blevet varm, ved du. Det er det. Ja. Det er ikke meget noget at prøve den, men sådan det. Men jeg er noget at prøve den. Det er det, ja. Så kan du krydse det af, ja. Krydse vi den af. Ja. Krydse vi den spraymarker, ja. Ja, ja. Tag lige kryds. Det får vi lige. Elioner, ja. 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 Det var det, jeg sagde. Det var elioner og elefanter og alle. Det tager hun der, sagde jeg. Det er en perle. En perle, ja. Jeg tror, der kommer en perle, ja. Det samme princip. Så er det. Ja. Igen. Lige over igen, ja. Rundt går det rigtigt. Ja. Jeg tror faktisk, det er. Ja. Men nej, det er rigtigt, det er hydraulisk servostyring, det har en lidt anden føling og så det er lidt en smule tungere. Og så det, jeg ved jo lige, hvordan det føles forhold til mig, hvordan mange gange elektrisk tandstang føles til. Men Honda har faktisk lavet noget af det bedste elektriske tandstang i S2000'erne. Det kunne jo stort set ikke mærke forskel. Det er rigtigt, det er jo egentlig rigtigt, fordi Honda har lavet nogle virkelig velkørende biler igennem tiderne. Altså, det er jo det, jeg siger, at nogle af de mest velkørende forhudstrækker, jeg har kørt, det har været Honda'er jo. Honda'er, som husk forhudskåre og piskeri, som jeg kalder dem nogle gange også. Ja, dem og så måske Alfa Romeo har lavet nogle rigtig gode forhudstrækker også, og så ved du. Den kører faktisk rigtig fint, skifter meget smidigt, den er lige, lyder ganske fint. Op på 80. Det er lige over deroppe. Sådan der. Men nej, faktisk ganske smidig lille gearkast, den der. Ja. Det kan du også gå på.
Ja. Ja. Mm. Og vi har også en Q7, og vi skal videre til alt muligt, du så... Jeg tror, det er. Ja. Skyder. Bare smid den. Ja, jeg smider den ind, hvor vi tog den var jo. Prøv lige et andet gear, som det lever. Så vi kører manuelt, så er det ikke det. Ja. Men det er som sagt, det der lavgears funktion, det er egentlig bare kun, hvis man sidder fast eller sådan, man så bruger det jo. Ja, det kan vi ikke der. Ja. Så det er egentlig ikke sådan et køreprogram, som det er i dag med skiftepadler til bilag. Men nej, den sporer helt fint, og altså den... Det kører godt. Det kører rigtig fint og meget... Jeg kører mest bygøret lidt. Ja. Jeg bruger ikke så meget, at lave ja. Mig. Kommer den her, ikke? Jeg mener, den kommer lige om lidt, ja. Jamen, så vi kan se den der carport, den ikke holde. Ja. Dødsenfarlig carport. Ja. Nu er herop, efter bussen. Ja. Er det ikke her efter bussen? Nu er det her. Ja. Jo, nej. Nej. Åh, ikke her. Så er det ikke nu. Er det forbi, eller hvad? Nu kommer det. Og så bliver jeg troet, at vi holder en håndmisser. Ja, jeg kører ind og holder den, hvor vi tog den på. Ja, det går det bare. Og skal huske tasken. Ja. Den kan du næsten tage, hvis du vil. Vi skal bare få det papir væk. Ja. Så den nu ned. Og så lige skub. Nu kan den godt åbne. Ja, nu kan den, ja. Det er det. Jeg kan så sige, det er med gamle system her. En old school her. Ja. Til en, der smutter ja. Old school bag. Ja. No. Jeg kører ind og holder. Ja. Skal jeg bare holde den? Jeg holder parallelt med BMW'en og sådan. Det gør jeg bare. Bare lige kvæl den her.